Jeg vil nu forklare, hvordan at læringshjul til dialog og vurdering af børns kompetencer det fungerer. Først vil jeg lige vise læringshjulet. Læringshjulet har 6 hjørner. Det ene hjørne er natur og naturfænomener. Det andet hjørne er sociale kompetencer. Så er der sprog og udvikling. Der er kulturelle udtryksformer. Den alsidige personlige udvikling og krop og bevægelse. De 6 hjørner svarer til de 6 målpinde, der findes i de pædagogiske læreplaner. Den måde, man bruger skemaet på, det er, at man ud for hver pind starter med de sociale kompetencer, forholder sig til, hvor barnet, som man skal observere på, det ligger i forhold til normalområdet. Det vil sige, hvis det ligger helt ude i spidsen, så klarer barnet sig rigtig, rigtig godt. Og hvis det ligger længere ind mod midten af, så klarer det sig knap så godt. Det vil sige, at omkring det her punkt vil normalområdet, midten af normalområdet være så dårligt i normalområdet vil være her, og godt i normalområdet vil være herude, og det herinde vil være under normalområdet. Vi kan for eksempel tage udgangspunkt i et barn, hvis sociale kompetencer ligger rigtig godt lige midt i normalområdet. Hvis vi så kigger på barnets sproglige udvikling, så vil vi også her finde, at barnet det ligger godt til. Det ligger eventuelt lige en lille smule over. Hvis vi kigger på barnets kulturelle udtryksformer, så vil vi så her se, at barnet ligger en lille smule under normalområdet i forhold til kulturelle udtryksformer. Den alsidige personlige udvikling, den vil ligge højt, og det gør den i sammenhold med den sproglige udvikling og de sociale kompetencer, da de ting ofte hænger sammen. Her går vi over til krop og bevægelse. Her er barnet heller ikke helt så meget med som på nogle af de andre områder. Og når vi kigger på natur og naturfænomener, ser vi også, at barnet er lidt bagud her. Det her, det giver tilsammen et billede af, hvordan at barnet lærer. Og man kan forbinde de her streger, eller de her punkter med streger, sådan så at man får tegnet en figur. Den figur, den fortæller noget om barnets læring og udvikling. Det man yderligere kan gøre, udover at man nu har et værktøj, som man kan bruge til dialog med forældre og kollegaer, så vil man kunne få andre til også at lave en vurdering. Hvis nu vi for eksempel den blå farve her, den ville vise, hvordan forældrene for eksempel vurderede deres eget barn, så er det ikke sikkert, at billedet ville blive det samme. Der ville vi få en lidt anden model, et lidt andet billede her, og det ville så være udgangspunkt for en dialog mellem forældrene og de ansatte i institutionen om hvorfor man har et forskelligt billede, og hvor man ville skulle have særligt fokus på barnets udvikling fremover.